Mange forstår udsmykningsopgaver på den måde, at de tror, det kun er udendørs udsmykninger, men street arten hører faktisk også til indendørs. Og herinde, der er et rigtig godt eksempel. Her er det Jacoba Niport, der har udsmykket baggrunden til kultursalen. Det vil sige, at kunsten i det her tilfælde danner bagtæppe for alt, hvad der foregår i det her rum. Kultursalen huser både koncerter, udstillinger, foredrag og workshops. Og her danner kunsten baggrund og kulisse for de events og arrangementer, der finder sted. Et rigtig fint eksempel på, hvordan kunst lever både indendørs og udendørs. Valget af kunstnere er meget bevidst i det her tilfælde faldet på Jacoba, fordi hendes meget rå look og meget rå streg passer rigtig godt til den rå beton. Jacoba arbejder oftest i enkle, simple og meget få farver, og i det her tilfælde falder den naturligt sammen med den farve, der allerede er i beton. Så et meget bevidst valg af kunstner, farve og motiv i forhold til lige præcis det udtryk, kultursalen her ønskede sig. Så street art hører ikke kun til på gaden, det hører i høj grad til indenfor også.